Kender du den her følelse af, at du ikke helt ved, hvad du skal sige, eller du ikke ved, hvad I skal snakke om, for eksempel på en date? Og falder du nogle gange ned i de her spørgsmål, hvor du så siger, hvad laver du så til hverdag, eller hvor kommer du så fra, eller hvilke kæledyr havde du som barn? Så vil jeg anbefale dig, tryk på play, smid benene godt op, lyt lapperen ud og begynd at tage mentale noter. For videoen i dag, den skal handle om, hvordan du kan undgå small talk og undgå de her akavede samtaler, uanset om det er på Tinder eller på en date, og hvordan du kan gøre et godt indtryk på hende. Fordi hvis vi lige kigger på det, hvad er small talk så? Jamen small talk, det er meget overfladisk, og det bliver meget hurtigt kedeligt. Som jeg lige sagde, det er det her, hvad laver du til hver dag, hvor kommer du fra, hvor mange søskende har du, osv. Men endnu værre, så er det, at det fører ikke nogen steder hen. Du kan ikke føre det hen mod noget som helst produktivt på en date, og så bliver det enormt hurtigt kedeligt. Og for at være helt ærlig, jeg har selv været skyld i small talk. Det tror jeg de fleste mænd og kvinder har for den sags skyld. Jeg har selv været på mange dates, hvor jeg ikke vidste, hvad jeg skulle sige, hvor jeg ikke vidste, hvad jeg skulle gøre. Og derfor så trækker man sit bedste kort, man lige har på hånden, og det er small talk. Og samtidig så er det altså også noget, jeg hører fra rigtig mange af mine klienter, som er i mit mentorforløb, hvor vi sidder og snakker om netop, jamen, hvorfor er det, vi snakker det her forbandede small talk her? Hvorfor er det, vi stiller de samme kedelige spørgsmål igen og igen og igen? Og det er altså noget, vi arbejder rigtig meget på i mit mentorforløb. Og det er også det, jeg håber at kunne give dig et lille indsigt på i dag i den her video. Så til at starte med, så skal vi finde ud af, hvad er small talk, og hvorfor gør vi det? Jamen, small talk, det er jo de her nemme hverdagsspørgsmål. Det er som sagt det nemmeste at gå til, fordi på en date, jamen, så er man oftest nerverne, de er lidt op at køre, man er sådan lidt nervøs i det, og derfor så får man ikke tænkt sig så meget om, og så slynger man bare det første og ikke det bedste ud, og det er altså small talk. Og jeg vil faktisk sige, at small talk, det kan være okay i 1-3 minutter, lige til at bryde isen, lige til at få stemningen lidt ned på. Men derefter, så er det så også vigtigt, at du som mænd kan tage samtalen videre fra det her helt vildt kedelige small talk, til over i noget lidt dybere og noget lidt mere sjov i det, i stedet for det her forbandede small talk. Og her det handler det som sagt om at skabe en dybere og sjovere kontekst, men det handler også om at kunne flirte og gøre hende lidt mere interesseret i dig, fordi det opnår du altså ikke, hvis det bare er kedelige small talk spørgsmål, du sidder og stiller hele tiden. Og igennem alt det her sjov og spændende samtale, så er det allervigtigste, som vi også skal snakke mere om senere i dag, det her med at skabe en forbindelse imellem hende og imellem dig, og efterlade hende med et rigtig godt indtryk af dig, fordi så vil hun altså huske dig. Og lige inden vi går videre, så hvis du er interesseret i mere af den slags indhold, som jeg laver her i mine videoer, så husk nu at trykke på abonner. Tryk også på den lille klokke, og så smid et like på videoen, og lad os se at komme videre med den her video. Så vi har altså fået konstateret, hvad er small talk? Man må også godt bruge small talk i meget moderate mængder, men så er det første store koncept, vi skal snakke om, det er dem, der man på engelsk kalder for banter. Og der er ikke rigtig et hvad kan man sige, decideret dansk, en dansk oversættelse for det. Så vi kalder det så bare banter her, men man kan jo oversætte det til en form for kemi, en form for forbindelse, selvom det ikke helt det samme på dansk, der har det altså det bedre udtryk på engelsk, så vi kalder det altså bare banter. Jeg sad og havde en snak med en klient her forleden om, at når du møder op på en date, jamen, så kan man ret hurtigt mærke, om der er kemi. Og jeg vil sige, at der findes to typer kemi på en date. Der findes den type kemi, som er nødvendig, for at man faktisk kan blive til noget sammen. Men så findes der også den kemi, som det er dit eller hendes job selvfølgelig, at kunne opbygge imellem jer. Altså der kan man nærmest kalde det for en stemningskemi i stedet for. Fordi det er ikke altid nok, at der bare er okay kemi. Det kan også være, du selv har oplevet det før. Der må gerne være mere. Og det er altså her, vi kan bruge banter som et udtryk. Udfordringen ved det her banter, det er, at for mange mænd, som måske ikke er så rutineret i at flirte, og måske ikke er så vant til at omgås kvinder, og gerne vil spille den lidt sikkert, jamen, så er banter, det kan godt virke lidt angstprovokerende, eller lidt ulogisk egentlig at skulle gøre. Jeg kan komme med et eksempel her. Hvis I sidder og snakker lidt, og I egentlig har det ganske sjovt, så kan du sige til en, det er faktisk lidt sjovt, du er slet ikke den type kvinde, som jeg havde troet, du ville være. Hvortil hun selvfølgelig vil svare, hvad mener du med det? Hvilken type kvinde tog du mig der for at være? Se, nu har du hendes interesse, fordi du sætter ligesom et spørgsmål op, sådan lidt en cliffhanger. Det kan gå i begge retninger, og nu skaber du spænding. Og det her spænding, hvis du gør det rigtigt, så kan det skabe den her kemi, som vi altså kalder banter. Her kunne du selvfølgelig bare gå direkte til den og sige, jamen jeg troede faktisk, du var sådan, men så er du så sådan. Men der er ikke meget flirt over det. I stedet for, så kan du netop flirte og så sige, det er lidt svært at beskrive, men bare roligt, det er en ganske udmærket ting, indtil videre i hvert fald. Så du svarer stadig ikke helt på hendes spørgsmål, du har et lille skævt, drilsk smil på, og nu er det virkelig, du skaber den her spænding her i hende, og hun begynder ligesom at få opbygget den her, jamen det er nærmest den sensuelle spænding, fordi nu flirter I. Og by the way, hun vil elske dig for det. Men som jeg sagde, så er det her typisk en udfordring for rigtig mange mænd, det her med, jamen, hvordan flirter man? Jeg vidste heller ikke selv i starten. Men det her med at flirte, the game of flirting, det er noget, du bliver nødt til at prøve igen og igen og igen. Og det er meget svært sådan at kunne forklare, men det er lidt det her, hvor man driller en lille smule, og hvor man ikke svarer helt direkte,
men man gerne svarer med et stort smil på munden, så man prøver at prikke lidt til hende. Og det kan være enormt svært for mange mænd at begynde på at flirte, og det er også det, jeg typisk hører fra mange veninder, at mænd kan fandme ikke finde ud af at flirte mere, fordi vi tør ikke at tage skridtet, vi spiller den sikkert. Hvis du rigtig gerne vil blive bedre til at flirte, og hvis du gerne vil have op i dit dating game i det hele taget, så vil jeg anbefale at hoppe ind på min hjemmeside, hvor du også kan se, hvordan jeg kan hjælpe dig med for eksempel at blive bedre til at flirte med kvinder, blive bedre til at tiltrække kvinder, eller bare få bedre selvtillid igennem mit mentorprogram. Det kan du læse meget mere om inde på min hjemmeside, hvor du altså også helt ned i bunden kan gå ind og booke et gratis kald med mig, hvis du godt kunne tænke dig at høre lidt mere om, hvordan jeg kan hjælpe dig. Linket til min hjemmeside står også hernede under videoen i videobeskrivelsen, så jeg kraftigt anbefaler, hop derind og kig, hvis du godt kunne tænke dig at blive bedre til at flytte. Så nu har vi altså snakket small talk, vi har snakket banter, nu skal vi til at snakke om, hvordan du kan få hende til at kvalificere sig for dig. Og hvad mener jeg så egentlig med det? Helt basalt, så det her med at skulle kvalificere sig, det er egentlig lidt at vise den anden, at man egentlig er god nok. Og i det her tilfælde, altså at hun er værd at være sammen med over for dig, og hun er god nok til dig. Og bare roligt, kvinder, de gør altså også det her rigtig meget ubevidst ved os mænd, hvor vi hele tiden skal prøve at bevise vores værd en lille smule. Igen, meget ubevidst, der er mange kvinder, der er direkte klar over, at de gør det. Men det er også noget, som vi mænd, vi bliver nødt til at kunne få kvinder til at gøre over for os. Så skifter vi det her magtforhold en lille smule. Og igen, så kan du gøre det på en kedelig direkte måde, men du kan altså også gøre det på den her lidt mere flirtende, lidt sjovere måde, som vil skabe endnu mere spænding i hende, og jeg kan lige demonstrere her. Hvis du for eksempel siger til hende med et lille smil på læben, ved du hvad, der er noget, jeg faktisk har lagt mærke til, noget, jeg virkelig godt kan lide ved dig. Og igen her, så skaber du den her spænding ved hende her. Hun kommer nærmest ud på stolesædet, sådan, wow, hvad er det? Det vil jeg rigtig, rigtig gerne høre. Og lige her, der skal du selvfølgelig ikke bare svare overfladisk, eller bare noget om hendes udseende, fordi det er ikke personligt gjort nok til hende. Du skal ikke bare sige, at hun har nogle enormt pæne øjne eller noget i den stil der. Vi skal altså lidt dybere ind. For eksempel så kan du sige, jamen nu sad vi bare og snakkede om, lad os sige, I snakkede lidt om en af hendes passioner eller et stort livsprojekt, hun har kørende, eller et stort projekt på hendes arbejde. På den måde er det okay at snakke om arbejde, det kommer vi til lidt senere. Men lad os sige, at jeg sidder og snakker om det, og du har lagt mærke til, at hun får lidt sådan ild i øjnene, eller hun får et lille smil på, når hun fortæller bare så passioneret omkring det her, så kan du sige til hende, det er bare sjovt, når vi sidder og snakker om det her, og jeg kan virkelig godt lide den passion, du får i stemmen, og det her blik, du får i øjnene, når du snakker om det, det viser, at du virkelig er passioneret omkring det, hvis det altså er eksemplet. Du kan altså også gøre det på en lidt mere, lad os kalde det direkte og fløde måde ved at sige til hende, ved du hvad, jeg er faktisk lidt i tvivl om ting. Igen, så skaber du lidt den her spænding her, hvor til hun selvfølgelig vil sige, okay, hvad er det? Nu har du altså igen hendes interesse. Og så kan du så sige, jeg ved faktisk ikke helt, om vi to ville være sådan gode for hinanden i længden. Stort smil på igen. Så vil hun selvfølgelig spørge, hvorfor ikke? Og her kan du så bare svare, jeg ved det ikke helt, jeg har bare sådan en lille følelse ved det. Jeg ved ikke helt sådan, men det må vi jo se længere hen af aftenen. Ja. Igen, vigtigt, stort smil, for hvis du siger det sådan her, jeg tror ikke, at vi to ville kunne sammen. Der er et eller andet ved dig, jeg ved ikke helt, hvad det er. Du kan godt se forskellen her. Hvis du siger det med et stort smil på, så hun kan se, du er sarkastisk, du flirter, så har det en helt anden betydning. Og hun vil altså elske dig for det her. Hun vil virkelig elske dig for at kunne finde ud af at flirte og tage og skabe den her spænding her, fordi det er ikke noget, hun får fra særlig mange andre mænd, som hun har været på date med, hvis de altså heller ikke kan finde ud af at flirte. Når du sidder og gør alt det her, så skal du selvfølgelig også holde øje med, hvordan modtager hun de her flirterier, du sender til hende. Og der vil jeg klart anbefale at hoppe op og se den her video, jeg har lavet heroppe, omkring nogle små tegn, som kvinden hun kan sende dig, når hun gerne vil vise, at hun er interesseret i dig. De her tegn er enormt vigtige for dig som mand at kunne aflæse og kunne se, når hun sender dig, fordi det betyder egentlig direkte, jeg kan egentlig godt lide det, du gør, bare bliv ved. Så hop op og se videoen, den kommer også frem herovre til sidst i den her video, når den er slut. En lille bonusinfo, jeg også lige har klemt ind her i videoen, det er det her med, mange mænd, de har det med at udtrykke sig alt for hurtigt omkring deres dybe følelser, deres dybe hemmeligheder i det hele taget, med at udlevere sig selv lidt for hurtigt, altså med bare at være for meget på og fortælle alt for meget om sig selv for hurtigt. Hvor kvinden tænker, wow, hvorfor fortæller du mig overhovedet det her? Vi kender jo slet ikke hinanden endnu. Der er altså nogle mænd, der føler, at hvis de har snakket med hende i 2-3 minutter, så kan de bare krænge deres sjæl ud til hende. Og det vil altså skræmme hende væk, og det skal du godt nok passe på med at gøre. Så det var bare lige en lille advarsel. Hold lidt igen med de dybe detaljer, og giv hende lidt efter lidt. Og så det sidste vigtige emne, jeg gerne vil snakke om i dag i den her video, det er, du skal skabe god samtale ved at snakke om dig selv, men ikke for meget om dig selv. Det, jeg mener med det her, det er, at kvinder kan jo godt lide mænd, som kan finde ud af at snakke, kan finde ud af at føre en samtale, men også kan finde ud af at få hende med ind i samtalen, fordi det, der er mange kvinder, der er trætte ved mænd, det er, at når de først åbner op omkring f.eks. sit arbejde, sin hobby, sin passion, sig selv, så
blæver han bare derude. Han knæver og knæver og knæver, og han er simpelthen ikke til at stoppe igen. Jeg har hørt det fra mange veninder, der simpelthen siger, jamen, han snakkede kun om sig selv hele dagen. Han spurgte slet ikke en til mig. Han ville slet ikke have mine meninger om noget, men han spurgte ikke, hvad jeg synes, eller hvordan jeg havde med det, og det er det kæmpe fejl her. Så det er altså helt okay at snakke om dig selv, men så skal du lige så meget, som du har snakket om dig selv og fortalt om dit liv, det vil hun selvfølgelig gerne høre om, så skal du også spørge ind til hende. Men du skal ikke kun spørge, og hvad med dig? Hvad laver du så, hvis I nu får jer forhudlet ind på arbejde, for eksempel? Men hvis du snakker om dig selv om et eller andet givet emne, for eksempel nogle passioner, så kan du sige til hende, hvad med dig? Hvad synes du om det her, som jeg lige har siddet og snakket om, med den passion, eller den mening, eller den holdning, jeg havde? Har du nogen holdning til det? Fordi så inddrager du hende, og så er det altså ikke bare en monolog lige pludselig, så er det faktisk en rigtig, rigtig hyggelig samtale, I har fået jer. Men omkring det her, så er der altså også nogle mænd, der tænker, jeg har da slet ikke noget at fortælle om, eller jeg har ikke noget godt i mit liv, og det gider hun da ikke høre om osv. Jeg kommer lige med et rigtig godt eksempel på en klient, jeg har haft igennem mit mentorforløb, og jeg har fået lov af ham til at forklare om hans situation. Det var en ung gut, han så egentlig rigtig, rigtig godt ud. Han var uddannet ingeniør, og han har altså boet i 4 forskellige lande og arbejdet rundt omkring. Men han har altså lavet en eller anden overbevisning om, at kvinder ikke synes, at ingeniører er særlig sjove. Så hvis en kvinde spurgte ham, hvad han lavede, så sagde han, om jeg er bare ingeniør egentlig, og det er der egentlig ikke sådan så meget i. Men nu bor jeg her i Sverige, og ja, så har jeg rejst lidt rundt, men det er egentlig bare det. Hvad med dig? Så han underminerer altså sig selv, hvor han i stedet for kunne fortælle det sådan her. Jeg er så heldig, at jeg er blevet ingeniør. Jeg har simpelthen fået taget min drømmeuddannelse, og så har jeg rejst rundt i 4-5 lande efterhånden, og fået mine lov til at opleve verden og komme rundt i nogle forskellige kulturer, som jeg egentlig synes er enormt spændende. Det her med at rejse og så se de forskellige folkefærd og møde en masse mennesker, det kan jeg også rigtig godt lide. Så jeg synes, det er det fedeste at arbejde med til hver dag. Kan du høre forskellen her? Den måde, du præsenterer din samtale på, dit emne på, kontra hvis du bare tænker, det gider hun da ikke høre om. Det handler om at snakke om tingene med passion. Men du bliver nødt til at kigge på dit eget liv og se, hvad har du egentlig af ting, som de behøver ikke være ekstraordinære, de behøver ikke være originale, men hvad har du af ting i dit liv, som du er glad for, som du kan snakke med hende om på jeres date. Så jeg håber, at videoen her den har givet dig lidt indsigt i, hvordan kan man egentlig snakke ud over det her forbandede small talk, som jeg altid vil anbefale at undgå. Det samme, det gælder på Tinder. Det er jo meget relateret til en date, men også på Tinder, der gælder det. Lad være med som noget af det første at spørge ind til, hvad laver du til hverdag, eller hvad laver du lige nu? Hygger du dig? Alle de der ting, jeg skal du slet ikke komme ind på der. Hold det lidt drilsk, lidt useriøst til at starte med, så kan I altid fordybe i det lidt senere. Så tusind tak, fordi du så med. Husk at smide et like på videoen, hvis du fik noget ud af den, og så ses vi i næste video.